Er du også økonomisk presset? Holder dine budgetter aldrig i slutningen af måneden? Har du behov for et økonomisk frikvarter? Så er Budgethaven noget for dig. Bemærk, pædagoger medfinder ikke i prisen. Flexigården er et nyåbnet og unikt tilbud for dig, som kun vil betale for det, du får. Pris per dag. Dit barn bliver passet. Kroner 200. En række tyske investorer har gjort en proaktiv investering i dine børns fremtid. Det er en kendsgerning, at verdenshavene stiger, og med tiden vil lille Danmark stå under vand. Så vil du sikre dine børn en fremtid, der er langtidsholdbar, så meld dine børn ind i Schwimmgarten i dag. Det kan være for sent i morgen. God aften og velkommen til dagens korte nyheder. BUPL ønsker markedsføring på pædagoguddannelsens skoleskema. Det er det stigende pres på de offentlige institutioner som følge af den øgede konkurrence, der får BUPL op af stolen. Undervisningsminister Christine Antorini kalder forslaget for interessant. Og nu til vejret. Jo, velkommen til vejret. Det bliver en hot sommer. Det bliver hot. Det meste af sommeren. Den 1. august kunne vejret dog stå over i slud og snebyer. På med solcremen. Ses på stranden.